mennesker i verden har ikke adgang til rent drikkevand. Her i landet har vi vendet os til den fantastiske luksus. Når vi tænder vores vandhane, kommer der vand ud af den. Sådan er det langt fra i alle lande. Hvor der er krig, er der flygtninge og nød, og der vil altid mangle rent drikkevand. I Afrika rækker 150 liter vand langt. 150 liter vand i Afrika gør forskellen mellem liv og død.